Die stormwielkop. Lina, je bent een idioot. Die stormwielkop. Plus Lina en kop. Fuck die. Stop så. Hvorfor er det, I snakker så grimt? Tak. Hvad skal vi egentlig have at spise i aften? Det ved jeg sgu ikke. Ej, er det altid mig, der skal tage beslutninger helt alene? Hold nu kæft, din dumme kælling. Jeg er fandme ikke nogen kælling, jo, din idiot. Hvordan går det så, min lille dreng? Han larmer. Hvad fanden mener du? Slap dog af. Din idiot. Hallo, hvorfor snakker du så grimt? Fordi jeg kan.